lyder sgu ikke bedre end det der. Kan du kigge lidt på det, så optager jeg det? Hvad siger du? Du må vel lige kigge på det, så optager jeg. Prøv at kigge på det med kameraet. Ja, man kan se her, vi har pakket inden af røret ind. Der boede vi hul. Der lagt en kat Sikaflex i og gaffatape. Og Kjeld, prøv at filme lidt af røret nu, der er god sigt. Prøv at gå ind mod land. Kjeld. Kjeld. Ja. Gå lidt ind mod land. Gå ind mod land. Igen til. Gå ind mod land. Svøm ind mod land. Gå ind mod land. Ja, her har vi pumpet sten væk op til 6-8 tommer. Og er nede på ren lerbund dernede. Det er sandet lidt til, kan jeg se. Randen er mellem 30 og 50 cm dyb. Den skal nok lige renses op igen. Nu kan man se leret derhenne ved klodsen. Der ligger nogle store sten. Det er der, man kan se det her. I bunden af randen. Og det her går den ind i skrant.